Sådan, så er vi live, og velkommen til den uafhængige særudsendelse her, den her lørdag. Og det er altså, vi har altså ikke en gangster med fra Monte Carlo, men en læge fra Amager her. Og Stig Eckert, vi havde egentlig planlagt i dag ikke at lave en udsendelse, men så vil du være med, og jeg har lidt dårlig samvittighed over, at jeg ikke har haft dig på før i den her udsendelse. Vil du prøve lige at præsentere dig selv? Ja, jeg hedder Stig Eckert, og jeg er speciallæge i almen medicin. Jeg har tidligere arbejdet i Frankrig. Jeg har arbejdet en del med mikrobiologi og blandt andet været på Serum Instituttet i sin tid og lavet forskning omkring bakterier og infektioner og sådan noget påvirkning af det. Og har altid haft et hjerte for infektionssygdomme og mikrobiologi. Og det er jo det, der ligesom har gjort, at jeg har haft mod til at gå ind i denne her debat omkring klorokin og om det var noget, vi kunne overveje at bruge i Danmark. Fordi jeg synes, der er rigtig meget videnskab, der taler positivt for det. Vi har ikke andre muligheder, og vi ved, at klorokin det er ufarligt. Så jeg vil sige, der er alt at vinde og intet at tabe, og jeg synes sådan set, det er om at komme i gang hurtigst muligt med nogle store forsøg, og så udbrede det gerne til hele befolkningen. Ja, okay. Og vi skal høre om hvad klorokin er, og hvordan det kan virke på corona, ifølge det, du ved i hvert fald. Ja. Hvor vi er hen i Danmark, om hvor meget vi bruger det, hvad vi skal til at i gang med. Det er noget med, der skal til at starte nogle undersøgelser på Hvidovre med det her. Og så skal vi også høre om din kamp for at få det her på dagsordenen. Jeg ved ikke, om du vil acceptere det med, at du blev irettesat eller måske udskammet, fordi at du foreslår det for nogle uger siden. Og nu tyder noget på, at du fik ret. Ja, det må man sige. Og jeg vil sige, jeg henvendte mig jo til medierne lige i slutningen af februar, og sagde, at det her havde så lovende takter, så at jeg ville opfordre myndigheder og styrelser til at få sat forsøg i gang med det her hurtigst muligt, så man kunne komme i gang, men at man sådan set allerede nu i ventetiden på forsøgene godt kunne gå i gang, fordi at vi er i en helt speciel situation, og at det, vi kunne gå i gang med, det var bevist ufarligt. Så den her særudsendelse handler altså om klorokin og en mulig behandling af patienter med corona. Hvis du ser med nu, så gør du det inden fra vores Facebook-side. Du må meget gerne dele og like, hvis du synes, det her det kunne være interessant for andre end lige præcis dig. Det vil vi blive rigtig glade for, og som altid, så kan du også støtte os ved at betale nogle penge, der går til min løn, fordi det her det er jo et fuldstændig frivilligt projekt, og det kan du se nede i bunden af skærmen om, hvordan man gør. Så Stig Eckert, det skulle jeg lige have sagt det her, og sige velkommen til folk og sådan noget. Jamen, jeg vil sige også velkommen til dig, og tak for at må være med, fordi det her er bare rigtig godt, det du gør. Det er super at komme ud med nogle flere nyheder end de styrede nyheder. Og jeg vil sige, jeg blev jo ikke mødt særlig positivt fra nogle nyhedsmedier i starten. Der synes jeg jo, at journalisterne slet ikke stillede nogen spørgsmål til myndighederne, der jo afviste det her først og sagde, der var jo ikke skyggen af bevis. Og det kunne de jo godt have spurgt om, hvad de så mente om de beviser, som jeg havde sendt dem, som jo var fine artikler, lavet af dygtige videnskabsfolk andre steder. Det er rigtigt, at det er jo ikke med tusindvis af brugere, men det, sådan er betingelserne for tiden, fordi der er ikke tid til at lave de her sædvanlige tusindvis personers forsøg, som varer i flere år. Og det er heller ikke nødvendigt, fordi det vi ved, det er, at medicinen den er ufarlig, og at
alle forsøg, der er lavet, har vist, at den virker. Der er ikke lavet et forsøg, der viser, at den ikke virker. Så i modsætning til de andre ting, som man har været fremme med, remdesivir, som jo sådan set kun har et forsøg i bagagen på mennesker, alene der viste bare, at det ikke virkede. Det var mod Ebola, og det har man ikke noget mod at gå hen eller gå ud og fremhæve, at det er et af de lovende stoffer. Det er rigtigt, det har vist noget effekt i reagensglas, men når det skulle bruges i virkeligheden, har det ikke vist sig at virke. Det har klokin. Det har vist sig at virke både i reagensglas og i virkeligheden. Okay, lad os høre, Stig Eckert, hvad er klokin, og hvordan er det, du mener, at det kan virke som en behandling mod corona? Altså, hvad præcist, hvad er det, og hvad gør man helt præcist med en coronapatient? Det er for helt præcist. Helt præcist, så hedder det hydroxyklokinsulfat, som er det, der forhandles i den almindelige tablet, der hedder plaquenil, som vi bruger hver dag i Danmark i forvejen til folk, som har nogle gigtsygdomme og nogle hudsygdomme. Og den blev kendt og kom frem tilbage i 50'erne og blev brugt til at behandle malaria i Afrika og Indien og Sydamerika, hvor man jo havde meget malaria. Den er så røget lidt i glemmebogen, og der er kommet nogle mere moderne malariamidler, fordi der blev udviklet sig resistens over i løbet af de der 50 år. Så der er kommet nogle nye malariamidler, som man sikkert kender. Malarone og Lariam og sådan noget. Men de er jo fyldt med bivirkninger, så det må man slet ikke sammenligne det her med. Det her er jo stort set bivirkningsfrit, hvis man ellers ikke lige har nogle få, det vi kalder kontraindikationer, altså folk, der ikke må få det. Og det bruges den dag i dag stort i Afrika. Der kan du gå ind og købe det fra gaden rigtig mange steder. De sælger det til folk uden recept. Man bruger det dernede. Jeg har set det i Afrika, at almindelige sådan, hvad hedder det, sådan nogle små udsalgssteder, de har klokin. Og når folk har sygdom og hoste og feber, så er det klokin. De bruger rigtig mange steder, også selvom de ikke har malaria, og det har de også gjort, som sagt, i 50 år, og bliver ved med at bruge, selvom at det er trukket tilbage som malariamiddel mange steder. Okay. Og i Frankrig, ja, der vil jeg lige sige, der er jo en, der hedder Didier Raoult, og han er altså ikke hvem som helst, og han har været ude fra starten og sige, at det er en lægefejl ikke at bruge klorokin mod corona. Han har i de sidste 6 år hver dag behandlet i alt flere tusind patienter med noget, der hedder Q-feber og Whipple's disease, hvor han har verdensførende laboratorie. Og der siger han, der hjælper det også. Det er nemlig også en sygdom inde i cellen. Og det er det, som man kan sige, der, hvor de ligner hinanden, og hvor denne her virus den ligner andre virus, hvor forskellen på bakterier, det er noget, der ligger uden omkring cellerne, så virus kan ikke selv dele sig, det kan kun dele sig ved at komme ind i en celle hos et menneske, eller en flagermus, hvor det kommer fra i det her tilfælde, men har nu spredt sig, så når det kommer ind i en menneskecelle, så bruger den det DNA, vi har inde i vores celler, det bruger den som en slags sådan snylter, til at man kalder det transkribere sig selv og lave en hel masse små nye virus, som så til sidst, når cellen er fuldstændig fuld af dem, så går cellen i stykker, så sprøjter de ud og kan inficere nogle nye. Og denne her har milliarder af virus. Den er meget på den måde meget produktiv. Det, der så sker med klorokin, når du tager det, det går ind og ændrer på pH, altså syreindholdet inde i cellerne, det gør det på alle celler. Og den øger pH, altså gør den mere basisk inde i cellen, og når den er mere basisk, så har virus sværere ved at dele sig. Og det er det, man udnytter til hvad hedder det, også til de andre
de der kufeber, hvor man behandler den, og det var det, man så under den første coronaepidemi, den der hed SARS-1, tilbage i omkring år 2000-2004, hvor der blev lavet en masse, eller mange forsøg, men kun i reagensglas, fordi så pludselig forsvandt sygdommen, og så gik det i glemmebogen. Men der allerede dengang vidste man, jamen det her var et af de stoffer, som man burde gå ud og eller det var logisk at prøve. Okay, Stig Eggert, så ja, jeg skal bare lige høre, så det vil sige, det er en pille her, det er en helt almindelig pille, og man skulle, altså hvornår i processen mener du, at coronapatienter bør få den her pille? Enten skal de have den, før de bliver syge, og det vil sige som forebyggende, eller også så skal de have den så tidligt som muligt i forløbet. Jeg ved ikke med det forebyggende, hvordan at det er, og hvad dosis der skal være der. De studier er ikke lavet nu. Men det er sådan, og det, jeg har dygtige kolleger på Rigshospitalet, en professor, jeg har talt med derinde, også i mikrobiologi, hvor jeg tidligere også har været, har arbejdet sammen med, som jeg jo også har spurgt om det her, og som har været inde og bekræfte, at jamen, det er 100% sikkert, at jo tidligere man kommer i gang over for en patient, jo bedre effekt har det. Det er ikke nogen super god idé at give det, når folk først ryger i respirator, så er det næsten lige meget. Okay, så Stig, nu skal vi lige have snakket om usikkerhederne med det, du siger. Jeg vil prøve at trykteste bare lidt på det, ikke? Fordi det her er jo ikke et, så vidt jeg forstår, godkendt til at behandle corona i Danmark. Nej, det er der ikke noget medicin, der er. Nej, og du siger så lige nu, at du har snakket med en professor på Rigshospitalet i mikrobiologi, som også synes, man skal gøre det. Nej, det har jeg ikke sagt, at han synes, man skal gøre. Men han har sagt, at hvis man skal bruge det her, så skal man bruge det tidligt i forløbet. Mm. Så giver det mening. Er der andre, har du snakket med andre læger eller professorer, der anbefaler, at man begynder at bruge det her i Danmark? Der er ikke nogen, der tør gå ind og sige, at man skal anbefale at bruge det, før en, jeg ved ikke, hvem der står og venter på hinanden, men at ligesom alle skal være enige om, at man vil have nogle, hvis man skal leve op til sædvanlige danske lægelige standarder, så skal der være endnu flere forsøg, og så skal Lægemiddelstyrelsen acceptere det, og så det er en lang bureaukratisk snak. Jeg vil sige, jeg synes, at Mette Frederiksen havde ret, dengang hun sagde, at tiden er her ikke til den sædvanlige evidens. Nu må vi gøre noget, og det er jo det, jeg synes, man meget nemt kunne gøre med det her. Men det ved jeg godt, der er andre, der skal passe på nogle andre ting. Det er min helt personlige mening, men så du er den eneste læge i Danmark, der synes det her er en god idé. Nå, hvem ellers? Ja, men der er rigtig mange, der har skrevet til mig for at høre, hvordan de skal dosere den her medicin. Rigtig mange kolleger, nogen der selv er syge, nogen der har nogen i behandling. Så jeg ved, der er mange andre, og jeg ved også, at dem, jeg har talt med på toppen, som jeg startede med, inden jeg gik ud med at fortælle det her, talte jeg med nogle eksperter i brugen af kloakin, og sagde, at sådan var det her. Og så sagde hun, det lyder da fantastisk spændende, jeg vil starte med at købe nogle selv, fordi jeg står og skal afsted til Vietnam, og derfor så vil jeg bare tage kloakin, fordi det er jo helt ufarligt, og det er nemt. Hvem er det, der siger det til dig? Hvem er det? Det der, der skulle til Vietnam. Hun hedder, hvad var det, hun hedder? Marie. Hun var tidligere overlæge på rheumatologiske afdelinger, altså dem, der står for den behandling i dag, man bruger kloakin til i Danmark. Okay. Og der gik patienter fra Odense Universitetshospital, der var hun tidligere overlæge fra, havde skrevet de artikler, der lå på nettet omkring brugen af plakinil. Og så vil jeg spørge dig om noget andet. Jeg vil lige prøve at stoppe dig, og så spørge ind til noget af det, du har sagt lige nu her. Ikke? Du siger, at du får henvendelser fra læger i Danmark, der bruger kloakin til at behandle coronapatienter, eller til at behandle sig selv.
med kloakin for corona. Er det rigtigt? Jeg ved i hvert fald, at de har bestilt det hjem, sådan så at hvis de blev ramt af corona, så kunne de begynde at behandle sig selv, så de vil gerne vide, hvilken dosering de skulle tage. Og hvad er det for nogle læger? Jamen, det er forskellige kolleger. Det er læger fra hele landet. Okay, og hvad med, er der nogen læger, som, ved du, om der er nogen læger i Danmark, der behandler coronapatienter med kloakin lige nu? Det tror jeg ikke, der er. Jeg har ikke hørt om det. Jeg tror ikke, der er nogen, der gør det. Altså, man behandler jo ikke med noget som helst. Der er jo ikke nogen behandling overhovedet. Så jeg vil sige, hverken kloakin eller noget som helst andet. Man gør okay. Det, at når folk ryger på intensivafdeling, så behandler man det, der hedder symptomatisk. Det vil sige, at kan de ikke få vejret, så får de ilt, og har de smerter, så får de smertestillende, og hvis de sveder, så får de et middel til at sænke temperaturen. Og, altså, det er det, der hedder symptomatisk behandling, men der er ikke noget, og der er jo heller ikke registreret noget medicament, noget sted i verden, som er godkendt mod coronavirus. Og hvad er det for nogle erfaringer fra udlandet, der får dig til at tro på, at kloakin kan virke mod corona? Først og fremmest, at dem, der har mest erfaring med det, det er kineserne. Lige efter, at epidemien var på det højeste, så offentliggjorde de det, der hedder et konsensusanbefaling. Det er en meget, meget sjælden ting, fordi at få, jeg tror det var 50-75 kloakineksperter, overlæger, professorer og coronaeksperter i Kina til at skrive under på et fælles dokument om, at man burde give kloakin til alle, der havde corona, fordi så gik det dem bedre, de blev hurtigere raske, de udskilte mindre virus, deres lunge, det der man kalder CT, altså computerized tomography, som er sådan et avanceret røntgenbillede af lungerne, de blev meget hurtigt bedre. Og derfor så sagde de, gå ud og brug det her. Vi har testet det på 10 forskellige hospitaler. Der er i hvert fald over 100 personer, vi har testet det på, og der er ingen bivirkninger, og det går dem bare bedre. Og så må man jo sige, hvis man kigger lidt på det, så går det jo Kina bedre end noget andet sted, så helt åndssvagt er det ikke. Men det er lidt som om, at man slet ikke har ville godkende de der kinesiske forsøg, fordi det er rigtigt, de mangler nogle ting, de mangler at køre i rigtig lang tid, og de mangler placeboundersøgelse, hvor man giver folk snydepiller og de der ting, som kan gå ind og give detaljer om, hvad præcis doseringen skal være, om det skal være 3 gange om dagen, 2 gange om dagen eller hver anden dag. Og derfor så går de ind med en sådan lidt bredere og siger, brug det i de her doser, der er det ufarligt, og der virker det. Og det sker så det, at den der nummer et epidemiforsker og infektionsmediciner, en af de absolutte topfolk, han sidder på Nobelpriskomiteens, har siddet der i hvert fald 2 gange, og været med til at bestemme, hvilke læger i verden, der skal have Nobelprisen. Og han har masser af medaljer. Han sidder i Frankrig på Macrons team for epidemi. Han går ind og siger, vi behøver ikke at vente. Vi kan bare gå i gang med at give kloakin. Han siger, det er en lægefejl ikke at give kloakin nu. Men bliver så også rakket ned i Frankrig og bliver bedt om at lave nye forsøg. Dem har han så lige lavet. Gået ud med, og så ved jeg, eller har hørt, at Macron har været ude og sagt, at det her er så lovende, så nu vil de teste det omgående på tusindvis af franskmænd. Så og i Holland bruger man det, og i Australien, og der er mange steder, hvor man har set nogle rigtig positive resultater. Og man har ikke set nogle negative resultater, hverken bivirkninger eller manglende effekt. Okay. Og så er det billigt. Alle har råd til det. Koster 30 kroner for en behandling. Tænk på, hvad man bruger af penge nu på at lukke samfundet ned over det hele, hvis det her kunne have stoppet det. Det er ikke noget mirakelmiddel, men hvis det bare kan fjerne det, som kineserne siger, fra svær til mellem og
dem, der har mellem, de får let, og dem, der får let, får stort set ingen symptomer, så det ligesom mildner hele forløbet, og så er der ikke nogen spidsbelastning i sundhedsvæsenet, og vi har en alvorlig sygdom og en pandemi, men vi har ikke en verdenskrise. Og det er så enkelt at undersøge, og det er man i gang med andre steder i verden, mens at det har jo så hængt lidt i bremsen herhjemme, for at sige det. Mm. Okay. Jeg vil bare lige sige til jer, der kigger med nu her, I kan selvfølgelig spørge Stig Eckert om, hvad I vil, ved at skrive det i kommentarsporet. Jeg skal nok tage spørgsmålene lige om lidt. Og så vil jeg altså også gerne lige sige, at hvis du arbejder i sundhedsvæsenet og lytter med lige nu og er med til at behandle coronapatienter, så fortæl mig lige, om I behandler med det her klorokin. Det er måske et long shot, men jeg tænker, at der godt kunne være nogle af jer, der måske vidste det skete. Så skriv til mig privat eller inde på Facebook-siden her. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Fordi Stig, jeg må sige, kan vide, om der ikke er nogen, der gør det. Altså hvis det er sådan, du ved... Det ville være dejligt, hvis der var nogen, der gjorde. Okay. Er der nok af det her, af de her piller i Danmark? Det har jeg lige fået at vide i dag, at man har øget produktionen og lagt en stor del ud til regionernes lager, sådan så at der skulle være nok. Og det vil jeg virkelig håbe. Jeg har jo selv skrevet til statsminister Mette Frederiksen og sagt, at vi håber, at hun sikrede, at der var klorokin nok. Jeg har skrevet det samme til Lægemiddelstyrelsen, og det var det, jeg startede med at gå ud og sige, sørg nu for, at der er nok af det her. Ja. Har du selv taget noget? Har du selv ligesom lagt et lille lager til side til dig selv og din familie? Eller tager du det måske endda forebyggende allerede nu? Nej, jeg tager ikke noget nu. Men jeg er klar til det, hvis det er, at der var nogen af min familie eller mig selv, der skulle få symptomer. Okay. Så vi har altså, hvis jeg lige skal opsummere her, en status på klorokin. Du siger, det virker. Du er indtil videre den eneste læge, der står frem og mener det i Danmark. Der er læger i andre dele af verden, der gør det, og du siger altså også dygtige læger i Frankrig og i Kina, som siger, at det virker. Der er forsøg i gang i flere lande. Du nævnte Holland. De har også publiceret, altså de har lavet artikler, som man kan finde på internettet, der dokumenterer de forsøg, de har lavet. Med de sidste fra Frankrig, hvor de har 24 i den ene gruppe og 24 i den anden gruppe. Altså 24, der ikke får klorokin, og 24, der får. Mm. Og de 24, der får, der er 3/4 raske efter 6 dage. Og så det aller seneste nyhed til dig her, for I skal også have det allernyeste, det er, at hvis man kombinerer det med det helt almindelige medicin, der hedder Citromax, som er det mest brugte medicin, vi giver til folk, der har bronkitis og i øvrigt sådan betændelser, mellemørebetændelser og sådan noget, og de ikke kan tåle penicillin, så er det det, vi giver, og det giver alle danske læger meget hyppigt. Kombinerer man det sammen med klorokin, så har Didier Raoult, altså verdens topforsker nede i Frankrig med erfaring i det her, sagt, så virker det endnu bedre. Og det er der også logik i, fordi det har man brugt før, og det ved jeg, det har jeg også fra en mikrobiologiprofessor, at det har de brugt til cystisk fibrosepatienter før i tiden, eller også nu, og med stor succes, altså kun Citromax, som man ved, at Citromax er rigtig godt i lungerne. Stig, jeg kommer lige til at afbryde dig her for at tage nogle spørgsmål fra folk, der ser med, som gerne vil spørge dig om ting og sager. Bagefter skal vi lige høre, om man så nu i Danmark går i gang med nogle forsøg. Det kan være, at du kan svare på det, om der ligesom er noget, der kommer til at ske i Danmark fremover. Karina spørger, hvorfor taler mange om, at klorokin skal tages sammen med noget andet? Det gør det heller ikke, hverken i Kina eller i Frankrig. Okay, fint. Undskyld, jeg afbryder. Undskyld. Ja, men det kan vi sagtens. Der er åbenbart mange, der taler om, man skal tage det sammen med noget andet. Ved du hvorfor? Jeg tror, det er, fordi det er jo godt at prøve flere forskellige ting. Hvis de kan have en ekstra effekt, kan man sige, så har man klorokinens effekt, og så har man noget andet, der så også virker sammen med. Hvis det så bare er også et uskadeligt middel, så
at det er jo fint, og det ser ud til, som det sidste jeg sagde, at den der kombination med Citromax og hydroxychloroquin sammen er endnu mere effektivt. I Frankrig gav det den til dem, som blev dårligere i forløbet, mens de altså fik mange symptomer, så fik de det der, og så gik det dem bedre. Okay, lad os lige prøve at tage nogle flere spørgsmål her. Olga spørger, om man bruger klorokin i Italien? Ja, men jeg har prøvet at få opklaret, jeg ved, man gør det, jeg har fået deres behandling fra deres selskab af intensiv læger med den behandlingsplan, som er vedtaget i Italien til folk, der ligger i respirator. Og der giver de det, når folk ligger i respirator. Men det er jo alt for sent. Jeg har prøvet at få opklaret, jeg har en kollega, en professor i Rom, som jeg har skrevet til, og hun vidste ikke, om man gav det til andre end dem, der lå i respirator. Så det ved jeg ikke. Tror du, der er nogen læger, der holder sådan noget her hemmeligt, fordi at det ikke er anbefalet af nogen myndigheder, og så siger man det ikke, men når døren er lukket ind til sygesengen, så gør man det. Tror du, fungerer det sådan? Ja, der er nok nogen, der gør det, men det kan jeg jo ikke sige gælder alle. Men jeg vil sige, jeg kender ikke ret mange læger, der ikke... Jeg har i hvert fald ikke mødt nogen endnu, jeg har talt med, som faktisk ikke selv ville overveje at tage det, hvis det var, at de blev ramt af det her. Christian skriver, om der er klorokin nok på markedet til at behandle bredt. Altså alle, spørger Christian. Det ved jeg ikke. Det er ikke den rette at spørge. Jeg ved, at de i USA lige har sat en masse produktion i gang af klorokin for at have nok. Jeg ved, at man i Frankrig, i Sanofi, har øget produktionen af klorokin. Og nu skriver den, at den er ved at have lavt batteriniveau. Det var da mærkeligt her lige et øjeblik. Ja, vi har tid nok. Så kan jeg lige tage nogle kommentarer her imens og sige nogle ting. Der er piger, siger bare, at det kræver sin mand og ikke mindst sin læge at gå imod strømmen. Så respekt til dig, Stig, fra piger, der kigger med her. Det er måske et tegn på, at vi lige skal prøve at snakke lidt om sådan din kamp her for at få klorokin på dagsordenen og for at få os til at tale om det, og så selvfølgelig også for at få danske læger til at bruge det. Vil du prøve at fortælle om, hvad det er for noget modstand, du har mødt? Vi har jo nogle dogmer inden for medicinen omkring, at ting skal være dobbeltblindet, randomiseret, det vil sige, at hverken lægen eller patienten skal vide, om de får noget medicin, der dur, og så skal det være i så store undersøgelser, så at der ikke kan være statistisk tvivl om, at det hjælper. Det, at du giver 50 mennesker en pille, og de så bliver raske, og 50 andre mennesker, der ikke får pillen, ikke bliver raske. Det regner man ikke som et forsøg, fordi da den ene, eller som et godkendt forsøg, fordi da den ene gruppe ikke fik en pille, så kunne det være indbildning, at de troede, de blev raske. Men her går man jo ind og måler ved at pode, om de udskiller virus, så det kan man jo ikke snyde med ved tankens kraft. Det er jo ikke bare, om de føler, at de har det bedre efter at have fået de her piller. Det er jo direkte objektive ting, det er jo, at de udskiller ikke virus ret længe, og deres røntgenbilleder i lungerne bliver meget hurtigt bedre, når de får det her. Så det vil være rigtig godt at lave det med snydepiller, altså det, der hedder placebo, men det har vi bare ikke tid til nu. Nej, nej. Det er jo hele tiden det, jeg siger. Det er jo tidsfaktoren, der er vigtig. Vi har en naturkatastrofe, der er på vej ind, en tsunami af coronabakterier, og det, eller coronavirus, undskyld, så ikke en brøller, og så sidder man med hænderne i skødet og venter på, at der skal komme nogle detaljeforsøg, der skal endelig afklare præcis, hvilken dosis man skal bruge. Det skal vi have. Det er slet ikke, fordi jeg taler imod de der forsøg. Vi behøver bare ikke at vente på dem for at gå ud og prøve noget, og det er det, jeg synes, man... Og der... Men det er jo så et temperamentsspørgsmål. Jeg synes jo, at det behøver man ikke at vente på. Andre kan argumentere for, at det bør vi vente lidt på, men vi bør i hvert fald ikke vente så længe, som man plejer at vente, fordi der er vi meget længe om at komme med her i Danmark. Og du sagde jo det her for hvad, 2 uger siden eller noget, Stig? Ja, i hvert fald 3 uger.
3 uger siden, og så blev der lukket ned for dig, kan man sige, for at sige det mildt, ikke? Altså, der blev sagt fra myndighedernes side, det her, det er ingen gang på jord. Fuldstændig. Det var helt... Nej. Altså, det blev jeg lidt ked af, fordi at når man siger, at det er helt uden nogen form for bevis, det er... Altså, det var nærmest som om, at jeg var kvaksalver. Ja. Og det, jeg gjorde, det var, at jeg lagde jo bare den internationale forskning frem, som var publiceret som breaking news i store anerkendte tidsskrifter, faktisk de førende i verden, det der hedder PubMed. Så det er jo ikke mig, der har siddet og hekset noget hjemme på køkkenbordet, eller fundet ud af, at nu skal jeg bruge en eller anden underlig rod fra Tibet. Altså det her er jo hardcore videnskab. Mm. Og den har man bare ikke ville anerkende, fordi at den kommer fra Kina, og fordi den kommer fra Frankrig, og fordi der ikke er nok mennesker med i studierne. Mm. De ting får vi svar på i løbet af nogle måneder. Men kan vi vente? Og der vil jeg bare sige til folk, der ser med her, at mig som sådan medie eller sådan noget, jeg ved ikke, om det her det enten er sandt eller falsk, men jeg synes, at vi skulle høre din stemme i debatten sti. Også fordi, som du siger, når sådan noget her går hurtigt, så kan det jo godt være, at man er nødt til at skære nogle hjørner, og ikke gøre samme, eller gøre alting med den samme akkuratesse, som man plejer. Det er i hvert fald nogle synspunkter i debatten, som du også, har her. Ganske kort her til sidst, går man i gang med noget nu i Danmark? Ja. Jeg har sammen med professor Thomas Benfield fra Hvidovre og en læge, der hedder Marie Mellum, har jeg sat et forsøg op, som vi håber at få godkendt i næste uge. Der er en statistiker, der lige regner på præcis, hvor mange forsøgspersoner skal vi have i hver gruppe. Og så giver vi klorokin til dem, der lige netop er blevet prøvet og fundet positive. Og så giver vi det til deres familie, dem de bor sammen med, fordi der vil være flere af dem, der ellers vil udvikle smitte, regner vi med. Det, der hedder et klosterforsøg med CLUSTER, kender man fra andre ting, man har lavet omkring Ebola og sådan noget. Hvad sker der i husholdningen? Og så sammenligner vi det med en tilsvarende gruppe, som ikke får nogen medicin. Og så poder vi dem efter en uge og efter 14 dage, og så ser vi, hvor mange der i den ene gruppe og den anden gruppe stadigvæk har virus i kroppen, og så selvfølgelig registrerer vi, om der er nogen, der er døde eller indlagt på intensivafdeling i den ene gruppe, og hvor mange der er det i den anden gruppe. Forhåbentlig er der ikke nogen, der er døde af dem, men det er selvfølgelig også noget, vi måler på. Okay. Stig, der er, går jeg ud fra nogen, der ser med nu her, som tænker, det her det er for lidt, og det er for sent. Giv det nu bare til alle for en sikkerheds skyld. Det kunne jeg forestille mig, der er nogen, der tænker. Mener du, at man burde, hvis du var, du ved, præsident i Danmark, ikke, og konge og statsminister og alting, mener du så, at alle, der havde corona eller symptomer på corona, for en sikkerheds skyld, skulle have sådan en pille her? Jeg synes, den skulle uddeles via folks læge. Jeg synes, man skulle gå ud og sige, I skal tage og give alle dem, som I mistænker at have corona, dem skal I give en behandling med det her, hvis de ikke har nogen kontraindikationer. Altså, der er nogle folk, der ikke må få det, nogen med psoriasis og nogen med allergi over for indholdsstoffer og sådan noget. Men det er det sædvanlige, vi har med, hvis du skal have en hovedpinepille, så må der heller ikke have allergi over for indholdsstoffet. Så det er bare for at sige, det er ikke noget, der skal komme uden for lægehænder, men jeg synes, at man godt kunne, og man kunne hurtigt gøre en indsats ved, at alle landets praktiserende læger uddelte det her til de patienter, der havde coronasymptomer. Et sidste spørgsmål her, interessant spørgsmål fra Martin Christensen, der siger, kan man selv anmode om at blive behandlet med det, så frem man bliver konstateret positiv? Interessant spørgsmål, vil jeg også sige. Du kan jo anmode om mange ting, men om du får medhold, det tror jeg... Kan man kræve det? Ja, det tror jeg ikke, du gør. Kan man kræve det som patient? Nej, det tror jeg ikke, du kan. Ja, man har ikke den ret. Nej, det tror jeg ikke, man har. Men
Kommer det an på lægen, så kommer det an, hvis man har dig som læge, så vil man få det. Hvis man har en anden som læge, så kan det være, at man ikke vil få det. Ja, men der kan man så sige, fra i morgen af, så må jeg heller ikke skrive det ud. Det har Lægemiddelstyrelsen jo gået ind og forbudt, at nu er det kun gigtlæger og hudlæger og børnelæger, der må skrive det ud fra i morgen af. Så Sundhedsstyrelsen har simpelthen sørget for, at der ikke kan blive skrevet særlig meget mere ud af det her fra almindelige læger. Og det vil jeg håbe er, fordi at de vil gemme det til dem, der har brug for det, sådan så det er alle de syge, der får det, og ikke dem, der bare har ressourcer til at købe det ind, sådan så der mangler til de andre. Jeg håber og tror på, at det er deres begrundelse for at gøre det. Mm. Prøv, der er en, der skriver her, Susanne, kan jeg se, skriver, ej, nu er du for konspiratorisk, Asger. Jeg ved ikke, hvad Susanne mener, men det er muligvis, fordi jeg taler med dig. Det må jeg nu se. Det kan jo være. Prøv lige at adressere det der med, at du er en tosse, Stig Eckert. Du er jo trods alt den eneste danske læge, der siger det her. Nej, jeg er bare den første. Og så nævn en anden, der gør det. Der siger, at man skal se på det og bruge det. Jamen det fordi det ser interessant og lovende ud. Jamen det siger dem, jeg laver forsøg sammen med, jo også, at det ser lovende ud. Der er ikke nogen, der siger, at de skal gå ud og bruge det. Jeg har mange tilkendegivelser fra folk, der siger, at de synes, det er rigtig godt, og det er altså også fra læger, og at det vi selv gør. Men jeg vil ikke sidde her og udlevere nogen, fordi så kan det blive brugt imod dem, hvis ja, at der er nogen, der er sure over, at man i denne her krisesituation anbefaler, at man skal bøje reglerne lidt, sådan så vi kan bruge noget ufarlig medicin mod noget, hvor vi ikke har et alternativ. Og det er ikke sådan, så jeg ikke siger, lad os endelig få de der forsøg, og det kan også godt være, at vi skal vente med at behandle, indtil vi har de første forsøg, så vi kan få ganske hurtigt. Det har jeg ikke ret meget mening om. Jeg er bare glad for, at vi er kommet i gang nu med nogle forsøg, og så lynhurtigt får nogle flere resultater fra udlandet, og så kan vi gøre det, komme i gang. Men den eneste grund til, at jeg kan gå ud og sige, ja, jeg har ikke problemer med at skrive det ud, det er fordi, vi ved, det er ugiftigt, vi ved, det er ufarligt. Skulle det værste ske, worst scenario er, at man har spildt 30 kroner på 30 piller. Stig Eckert, det må jeg lige spørge ind til det sidste, du siger her. Jeg vil lige ved at sige farvel til dig, men du siger, worst case er, at man har spildt 30 kroner. Der må der være nogle bivirkninger ved det her. Der er ikke nogen bivirkninger. Overhovedet ikke. Altså, hvis du er inden for den der målgruppe, der må få det, så er der ikke nogen. Der er nogen, som hvis de er syge med nogle ting i forvejen og har de der kontraindikationer. Der er nogle overledningsforstyrrelser, forlænget QT-tid på EKG'et, og der er sådan nogle forskellige ting. Men det er jo aldrig noget, man har spurgt folk om, når de skulle ud og rejse og skulle have malaria-medicin med, så fik de det jo bare, og det er jo altid gået fint. Og alle de undersøgelser, der er lavet, viser, der er ikke nogen bivirkninger, der er ikke nogen ubehagelige eller farlige bivirkninger. Så det er stort set bivirkningsfri medicin. Okay. Stig Eckert, ellers så kan man anbefale det her. Nej. Altså ikke, hvis der på nogen måde var mistanke om, at det skadede nogen, eller man forholdt dem fra en anden behandling. Det er jo det, vi klandrer kvaksalver og sådan nogen for at gå ind og sige, at hvis I anbefaler det, så får de ikke den rigtige behandling. Kræftpatienter, der får tisselsaft i stedet for den medicin, der er udleveret. Sådan noget, det er forkasteligt. Jeg er slet ikke alternativ. Okay, prøv at Stig, vi stopper her, ikke? Og der er rigtig mange, der roser dig for dit mod, som kigger med her, ikke? Jeg vil egentlig også gerne rose dig for at stille dig frem i debatten. Jeg har også startet det her, for jeg synes, vi manglede en fri, mere fri debat i Danmark om,
om corona. Vi manglede, at der var nogen, der stod frem og sagde, at det vi gør her er forkert, eller vi skulle gøre noget andet. Det var, der kom en mærkelig konsensus om alting, synes jeg, i starten af det her. Både i forhold til, hvor farlig corona var, i forhold til, hvad vi skulle gøre. Det var som om, at alle var enige om, at det var det rigtige at gøre, det vi gjorde i dag. Og så den dag, Sundhedsstyrelsen, på det klokkeslæt, Sundhedsstyrelsen ændrer en anbefaling, så er alle enige om, at det var så det rigtige at gøre på det tidspunkt. Mm. Det har været påfaldende, synes jeg. Hvor lidt... Hvor få, der har stået frem og sagt, der er noget galt her, vi skal gøre noget andet. Eller vi gør for meget. Eller bare noget kritik. Altså en åben og fri debat, som man har med alt andet i samfundet. Synes jeg nogle gange, vi har manglet lidt med corona. Jeg ved ikke, om du har det samme. Det var derfor, jeg startede det her. Jamen, det kan jeg love dig for. Altså, det er jo utroligt, som det ligesom skal være topstyret. Og for den topstyrelse er der kommet meget stor effektiv indgreb. Og som jeg ser lidt det her som et billede, så svarer det til, at man med mange af de tiltag, man har lavet, uden at gå ind og prøve noget behandling tidligt i forløbet først, svarer lidt til, at du har et gennembrud på en dæmning, og vandet fosser ind. Så bruger man alle pengene på køkkenrullet til at rende og tørre det op, i stedet for at prøve at sætte en prop i hullet. Stig Eckert, Stig Eckert, tak fordi du var med. Til jer, der ser med nu her, så vil jeg bare sige... Tusind tak, fordi I så med. Hvis I synes, at det her kunne være relevante for andre end jer, og lige præcis dig, der kigger lige nu, så del det her. Eller like det, eller kommenter det, så kommer det ud til endnu flere. Så tusind tak, fordi... Tak for, at jeg måtte være med, og tillykke med programmet. Jeg synes, det er godt, der kommer noget debat. Der er ikke nogen, der... Den sidste sandhed er ikke sagt i det her, men debat og flere undersøgelser og brug af ugiftig medicin mod det her. Det er bare det, jeg går ind for. Yes, og man kan selvfølgelig også støtte os ved at donere en skilling, og der kan man gå ind på denuafhængige.dk, så har vi fået lavet sådan et betalingssystem, så kan man gøre det med sit dankort eller med MobilePay. Okay, det var det. Tusind tak for det. Lone er selvfølgelig med på mandag igen. Hun kunne ikke være med i dag. Hun havde et vigtigt møde, og sådan er det jo. Stig, nyd solen. I lige måde. Tak skal du have. Jo, tak dig. Hej.